Denne podcast er til dig, der er nysgerrig på, hvad esoterisk astrologi er, og hvordan det kan bruges som et sprog for de arketypiske udfordringer, vi møder på den indre vej. Vi, Emilie og Manuka, stiller os hermed til rådighed og deler vores astrologiske viden, egne erfaringer og indsigter fra mange års vandring i det indre landskab. Vi er absolut ikke eksperter og går stadig vejen. Du er hermed inviteret til at følges med os. Velkommen til Astrologik, en podcast for søgende sjæle. Hej Manuka. Hej Emilie. Dejligt at være tilbage bag mikrofonerne sammen med dig igen. Lige måde. Det har ikke været så lang pause, som det plejer. Nej, der er flow. Det er der. Det mærker vi begge to, ja. Ja. Og det er så fedt at mærke, at der bare er en masse, der gerne vil igennem, men også at livet giver os plads til at få lov til at være mere, kan man sige, kontinuerlige i optagelser og møder og så videre. Klart. Og samtidig kan vi også mærke, at der er flow i vores lyttere. Ja, det altså, er jeg så tænker, vi plejer ligesom at vente til slutningen af afsnittet med at takke, men jeg har bare lyst til sådan at starte ud med at sige tusind tak til dig, der lytter med. Det er så dejligt for os at opleve og se, når vi går ind i vores back office, at lyttertallene stiger, og I interagerer, og vi får dejlige beskeder, og I stiller jer til rådighed med jeres horoskoper, når det er, at vi skal begynde at lave afsnit, hvor vi tager udgangspunkt i dem, og bare sådan, tak. Ja. Det er meget meningsfuldt for os at mærke, og en kæmpe taknemmelighed for, at vi får lov til at lave det her, som vi længe gerne har ville, og at det bliver modtaget så godt. Ja, så dejligt. Det er så dejligt. Vi sidder jo bare hjemme i min stue og optager, og i dag er der lidt stilladsarbejder, lidt der måske borer, der er gang i gaden udenfor, så hvis man tænker, hvad? Så er det simpelthen bare fordi, det er bare herhjemme, det foregår. Ja. Udover det, så skal vi jo tale om den indre vej igen i dag. Det er det. Og som vi plejer, så er det vores fineste opgave bare at tune ind på, hvad der er levende, hvad vi gerne igennem, hvad er ligesom autentisk åbent i vores liv og i vores omgivelsesliv i forhold til, hvad der fylder. Ja. Så vi har haft en kort snak om noget, vi kunne tænke os at åbne op for i dag. Vil du fortælle lidt om, hvad det er, vi skal i gang med? Det kan jeg godt. Jamen, vi talte lidt om, det her med den indre vej, og det er overhovedet at gå ind på den indre vej. Hvad er det egentlig? Hvad er det egentlig for noget? Ja. og hvad er det, vi selv har oplevet? Hvad er det, vi ser rigtig mange oplever? Så der er ligesom nogle af de her sådan lidt arketypiske oplevelser og udfordringer, der ligger der, og også skift. Altså virkelig nogle store forandringer fra at det vi taler om, er også den her fase, der ligger før den indre vej, som er sådan meget den søgende fase, hvor jeg også oplever rigtig mange mennesker kender sig selv, ikke? Rigtig mange mennesker står lige nu. Jeg tror, der er virkelig mange, der står der sådan rent kollektivt, på en måde lidt foran porten. Ja. Eller det her vadested, som vi også kalder det astrologisk, ikke? Fordi det er en fase, der har meget at gøre med vægtens tegn. Og hvis der er noget vægten er kendt for, så er det her med at stå og vade og have enormt svært ved at tage det vigtige valg, ikke? Eller det hele taget valg. Det kender folk, der er meget vægtepræget. Så den fase, ikke også, der ligger der, det er jo meget den der, hvor man kan mærke, at der er noget, der kalder. Sjælen kalder, kunne man sige. Ikke? Der er noget større.
Der er et eller andet, noget mere mening i ens liv. Der er noget, der kalder indefra. Men man er ikke helt klar over, hvad det er endnu. Og jeg husker da også, da jeg var der, hvordan man sådan på en eller anden måde lidt søger i blinde, ikke? Jo, det er sådan, det føles. Ja. Uden at vide, at det er det, vi gør. Ja. Det er jo noget af det, der kan være så spændende, og noget, som jeg synes, der er så interessant ved det at gå den indre vej. Det er, at det er først ligesom, når vi begynder at træde derind og få sat ord på det og opleve, der er genkendelse i andre, at det er sådan, at det for mig, at det går op for mig, det er den proces, jeg er i gang med. Klart. Gud, hvor er det spændende. Jeg kan godt se, jeg har da været mere opmærksom på mit følelsesliv. Ja, der har været mere opmærksom på det indre versus det ydre. Ja, jeg stiller nogle andre spørgsmål. Der er nogle andre temaer, der begynder at fylde, eller de får en anden indpakning på en eller anden måde. Eller sådan. Klart. Så det er ligesom et afsnit i dag, som kommer til at handle om nogle af de første processer, nogle af de første livsfaser, som vi møder op til den indre vej og i starten af den indre vej. Ja, præcis. Både ved at sætte ord på det sådan med astrologiske termer og give en større forståelse igennem det sprog, men også måske at tale om de psykologiske aspekter i det, og hvad der nu ellers kommer igennem, hvad vi synes, hvad vi oplever er vigtigt i den her snak. Så det er lidt det, vi vil tage udgangspunkt, og vi har på en eller anden måde varmet op til det ved at tale om Eris, og ved at tale om Makemake, og ved i det første rigtige afsnit, tale om Mars' gang igennem, dyrekredsen, og hvordan den så bliver mere bevidst, erfaringsrejse, og så videre, eller var det med kur, det kan jeg ikke lige huske. Men i hvert fald, vi har ligesom varmet op, og været inde på det her emne, på forskellige måder, men nu vil vi gå ind mere konkret, ligesom at tale om de første faser. Ja, præcis. Så. Ja, hvordan griber vi det an? Ja, hvordan gør vi det? Jamen altså, jeg tænker i hvert fald, det vigtige, eller det, der er så fedt ved det her, og som jo også har været virkelig, virkelig en stor hjælp for os, ikke? Det er jo det der med at få et sprog på. Absolut. Jamen, hvor er det egentlig, jeg er henne, og hvad er det egentlig for nogle udfordringer og læringer, der er lige her, og hvad er måske også nøglen? Ikke? Hvad er det, jeg står i lige nu? Og det er jo der, astrologien er så fantastisk, synes jeg. Den kan virkelig hjælpe os med at forstå, Gud, ja, det er det der, ikke? Yes. I alt det kaos, der ellers skal være, så ligesom om, så kommer der pludselig en klarhed. Yes. Ja. Og så ryger alt det andet væk, ikke? Så hvis vi nu skulle starte igen, ud på i den her søgende fase, som er lige uden for vejen, og som vi forbinder med vægten, ikke? Ja, det er den her, inden vi er stadig i det fysiske, den fysiske eller den ydre verden, stadig draget og, hvad kan man sige, styret af det ydre liv, men oplever en større og større søgen indad og finde ud af, der er noget andet, der er noget mere, og det er det, vi begynder at gå ind i. Ja, og på i den fase, der har jeg da også oplevet, og jeg oplever det også fra mange, der er der, at man netop altså det hedder den søgende fase, fordi man er utrolig søgende, men man ved ikke helt præcis, hvad det er, man søger, men det er noget mere. Ikke? Hvad er det, jeg leder efter? Hvad er det egentlig, jeg leder efter? Jeg leder efter et eller andet. Der er noget mere, der må være noget mere. Det er ikke bare det her ydre liv, og den ydre, eller tilfredsstillelsen af de ydre behov og ambitioner og sådan noget. Der er noget, der kalder. Og ofte så er det jo der, hvor man begynder at på en eller anden måde, måske tager man en uddannelse eller et lille kursus, eller begynder at lægge tarotkort, eller begynder at læse nogle bøger om spirituelle ting, eller indre oplevelser, på en eller anden måde, ikke? Man køber nogle krystaller, eller man begynder at gå ned i en eller anden spirituel butik, eller altså alt det her, men hvor det, man kan sige er kendetegnet ved den fase, det er igen det der med, at man ikke nødvendigvis lige forpligter sig til noget, eller committer sig til noget. Ja, det kan vel også være alt muligt, der ikke har med, kan man sige, den åndelige verden at gøre, og det vi ikke kan stikke, kan vel lige så godt også være, at man, som du siger, tager en ny uddannelse, eller prøver nogle nye ting af, for at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg søger efter. At det er også, klart. Fordi det at gå på en indre vej, har ikke noget at gøre med nødvendigvis ens interesse i krystaller, opvågning, meditation, buddhisme, eller hvad det nu kan være. Det kan også virkelig bare være, okay, det der plejede at virke, er ikke nok. Så hvad er det så?
Ja, Ja. men som regel vil det jo have en eller anden form for, hvad skal man sige, sjælelig Indre nuance i ja. det, ikke? Fordi det er det der med, der er noget andet end det ydre. Vil det så være stadiet før den søgende fase? Måske? Jeg vil jo næsten sige, at stadiet før den søgende fase, det vil jo så være jomfruens, ikke? Okay. Og det, sådan som jeg ser det i hvert fald, så er det meget det, som jomfruens fase er meget almindelig nu. Så det der med, at vi går til yoga og spiser vegetarisk og spiser kosttilskud og går op i alle de der ting med krop og sind og sådan noget, det er blevet ret mainstream. Ja. Og det giver også lidt et billede af, at der er mange nu, i hvert fald her i den vestlige verden, der står i den anden fase. Eller lige foran porten, eller lige er trådt ind på den indre vej. Ikke? Det oplever jeg, at det er rigtig meget der. Men i hvert fald det der med, at man er enormt søgende, men altså før man træder ind ad porten, så er man ikke særlig committed til noget, fordi man har lidt svært ved fuldstændig at overgive sig. Så det er sådan, man shopper lidt rundt? Man shopper lidt rundt, ikke også? Så det er lidt der, hvor man shopper lidt rundt i det spirituelle, eller det indre, eller det psykologiske, eller hvad det nu er, ikke? Det nu er for en vinkel, man har på det. Og det, jeg oplever som det store, der sker, når man går ind ad den port, det er netop det, som vægten også har med at gøre. Det er det commitment. Ja. Det er det, ikke? Der committer man sig til, okay, men nu kan jeg godt mærke, at det er fint nok, at jeg gerne vil lidt, og jeg er lidt interesseret i det, jeg er lidt interesseret i det. Jeg kan godt lide at flirte med det. Jeg flirter lidt med det hele, men jeg kommer ikke rigtig nogen vegne. Ja. Så committer man sig til også at gå igennem den forvandling, som det jo faktisk kræver, at komme i kontakt med det, som man søger, ikke? Ja. Som egentlig er en selv på dybere plan. Ja, det er jo måske også den her overgang mellem at søge i det ydre til at begynde at søge i det indre. Præcis, ja. Jeg får lyst til at dele en anekdote, eller hvad man siger, en historie, som mange måske kender, men som for første gang gav mig et indblik i nogle gange, hvor tåbeligt det kan føles at lede efter noget ude foran en selv, som ligger i en selv. Og det er sådan en historie om en mand, den findes jo ikke i virkeligheden, det er bare, men en mand, som har mistet sine bilnøgler, skal ud af døren, kan ikke finde sine nøgler, og så går lyset. Så der er helt mørkt derinde, han kan ikke se noget i den der lejlighed, han kan ikke finde nøglerne, men så opdager han, at der er gadelygter tændt udenfor. Så han går udenfor og begynder at lede efter sine nøgler udenfor. For der er jo lys, der kan han se. Og så kommer der hans nabo forbi og siger, hvad er det, du går og leder efter? Det er fordi, jeg har tabt mine bilnøgler. Nå, men jeg vil da gerne hjælpe dig med at lede efter dem. Jeg kommer lige at hjælpe med. Og så leder, og der er jo ikke nogen nøgler at finde, så hans nabo spørger ham, altså undskyld, hvor har du tabt dine nøgler? Nå, op i lejligheden. Hvad laver vi så herude? Men der var ikke noget lys op i lejligheden. Så jeg kunne ikke se noget, så derfor så gik jeg ud der, hvor der var lys, for at finde mine nøgler. Og det er jo lidt det der med, at det at kigge indad, altså det er jo som at gå ind i et mørkt rum, og tænde et lille lys, og stille og roligt tage et skridt frem, og lade lyset blive større og større og større, og langsomt få ryddet op. Så støder man lige ind i noget der, det gjorde sgu ondt, og så må man lige finde ud af, hvad er det? Nå, det var bare det, der var ikke noget at være bange for. Og så kan man stille og roligt få det her rum lyst op, indtil det er, at man finder de der nøgler, som lå lige hen på bordet, eller hvor det nu kan være, når lyset ligesom får lov til at fylde rummet ud. Men der er bare rigtig, rigtig mange mennesker, inklusive mig selv, der er en stor del af livet, har brugt på at lede efter det, udenfor hvor jeg kunne se noget. Og jeg blev spejlet i alle mulige ting, at alt det, der var svært, og så reparerede jeg den relation, men jeg gik ind og arbejdede med mig selv. Så jeg blev ved med at møde de samme temaer, fordi jeg ikke tog fat i, der hvor nøglen i virkeligheden var gemt henne. Ja. Og det er lidt sådan det, jeg kommer til at tænke på i forhold til det her skift fra at lede uden for os selv, til at begynde at være sådan, men der er altså, og det er jo også det ansvar, det commitment med, at når man virkelig committer sig, så føler der også det her ansvar med, at det er mig, og det er ikke fordi, det er min skyld, at livet er svært, eller at jeg er syg, eller ikke kan finde ud af, hvem jeg er, eller hvad det nu kan være. Men det er mit ansvar at finde ud af det, og svaret ligger inde i mig selv. Jeg kan få hjælp i den ydre verden, men jeg finder ud af, hvad det er for en svar, jeg leder efter. Men det er derinde, jeg er nødt til at fikse det. Ja, præcis. Og det er jo også det, man siger, ikke ved første indvielse, at det handler om, at vi erkender, at vi er den sjæl. Og det vil sige den ressource, vi faktisk
vi ledte efter uden for os selv. Ikke? Ja. Så det er jo lige præcis det. Og så er det også en meget sjov, lige den anekdote, ikke? Fordi når vi så er gået ind gennem porten, så har vi på en måde afsluttet vægtens fase. Okay. Så har vi ligesom lavet svendeprøven, går ind ad porten, nu har vi committet os endelig, ikke? Til den indre sandhed. Valget er taget. Hvad end det så er, så går vi med den indre sandhed. Ja. Og så træder vi ind i det der landskab, du taler om, og det er meget fint med nøglerne og mørket, fordi så træder vi ind på skorpionens fase. Og det er skyggernes dal. Ja. Det er der, hvor der er rimelig mørkt. Og rimelig langt ned. Og rimelig langt ned. Og rimelig mange dæmoner, der venter på en. Ikke? Masse, der skal afsløres og pakkes ud og kigges i øjnene og vælges til og vælges fra og heales og transformeres. Og radikal transformation. Ikke? Ja, dybe følelser. Det kræver også, at man på en måde, igen hvis man skulle tage det der billede, du brugte, så at man lærer at se i mørket. Ikke? Ja. Og man lærer at navigere i mørket. Og det er jo faktisk meget interessant, fordi på den fase, som vi kunne kalde den første fase af den indre vej, ikke? Der handler det rigtig meget om at udvikle sin intuition. Og samtidig med den udvikle sin skelneevne. Prøv lige at sætte nogle ord på skelneevne. Ja, så faktisk intelligens betyder skelneevne. Så skelneevne, det er Jupiter, hvis vi skulle tale astrologisk, ikke? Det er det her med, altså man kan i hvert fald sige sådan helt enkelt, så skal vi kunne skelne, er det her kærligt eller ej. Ja. Og det er noget af den læring, der ligger på hele den indre vej. Det her kærligt eller ej. Og i forhold til intuitionen, så er det også ret vigtigt at lære at skelne. Der er mange mennesker, synes jeg, ikke? Altså også klienter og bare mange mennesker omkring mig, sådan, hvordan kan man vide, om det er intuition eller det er ego? Ja, eller så, frygt. Eller frygt, eller noget andet, ikke? Ja, og ego er også frygt, og så videre, ikke? Men altså, den der skelne evne, hvordan kan man vide, at det her, det er ren intuition, eller nu er jeg simpelthen blevet taget af nogle gamle tilstande, eller af egoet, på den ene eller den anden måde, ikke? Og det kan man kun ved at blive mere og mere forbundet til hjertet. Ja. Så man kan mærke indeni, den er sgu gal, ikke? Det skuer. Men det er jo på en måde sådan en opøvelse af sådan en subtil sansning i virkeligheden. Klart. Vi skal faktisk virkelig lære vores subtile sanser at kende. Virkelig lære vores indre liv at kende. Hvordan mærkes det her? Og det er jo så interessant, fordi vi har jo fået lidt serveret vigtigheden af det, når vi går ind på den indre vej igennem Iris. Ligesom da vi snakkede om det i det afsnit. Altså det her med at virkelig være kompromisløs ærlig og følge sin indre sandhed, fordi der er ikke noget andet at gøre. Det andet virker ikke længere. Vi bliver syge, vi bliver kede af det, vi er, hvad det nu kan være, bliver mindre og mindre os selv, og skal skjule mere og mere os, hvis vi vil gå imod det. Og på et eller andet tidspunkt, så er vi simpelthen nødt til at overgive os til den indre sandhed. Så der har det typisk været en ret stor ændring, en stor konfrontation af, hvad der er sket, når vi ikke har fulgt vores fornemmelser og vores indre sandhed, det der føles rigtigt for os, og hvad der sker, når vi gør det. Og det er jo så den evne, som vi skal have integreret, så den gælder på alle mulige planer, så vi ikke behøver at komme helt derud, hvor at alting bare står og råber, nej, flygt, gå væk, eller hvad det nu kan være. Men at vi bliver konfronteret med at blive også bekræftet i, det kan jeg godt stole på det her. Okay. Og så skulle opøve den i skorpionens fase. Ja, og det er jo også fordi, når man går ind på den indre vej, så er alt vendt på hovedet. Ja. Så alt vender fuldstændig den anden vej. Alt det, vi har lært i vores samfund, om sådan der og sådan der skal du søge et job, eller hvis det ikke virker, så skal du bare presse mere igennem. Eller sørg for at sætte dig selv igennem, og så tag dig sammen, så skal det nok gå. Ikke? Altså det er sådan helt modsat, ikke? Også, man ser også, den ydre vej er meget en Mars-vej, hvor den indre er en Venus-vej. Ja. Så det er jo meget med væren, at rumme det, der er. Acceptere det. Hengive sig. Ja. Og dermed, når man 100% kan være med noget og rumme det, så forvandles det. Ja. Så kan man netop velkomme den forvandling, som virkelig er rigtig meget, især på den første del af vejen. Ikke? Ja, og jeg tænker også, at det, der sker i forhold til, hvis vi tager fat i det billede der med den mørke lejlighed, at noget kan se enormt
faretone ud i mørket, eller vi kan ikke lide, hvad var det for en lyd, eller hvor kom det fra, eller det gør skide ondt, hvis man støder hoften ind i noget, man ikke havde set, eller sådan, altså, eller tåen på noget, eller hvad det nu kan være, at noget, det kan føles meget større, og meget mere overvældende, når vi ikke kan se, hvad det er, og det, som skorpion jo kan, det er at turde tage fat i det, og ligesom bringe det op i lyset, og sige, prøv lige at kigge på det her. Hvis du virkelig kigger på det, så det er bare en kommode, som du har, eller du ved, men at det slet ikke er nødvendigvis, og det er jo altså sådan så farligt, som vi tror det er, men meget af det handler om, at det ikke er noget, vi har set før, eller ikke noget, vi har turde kigge på, eller noget, som måske har gjort meget ondt tidligere, og nu er vi nødt til at kigge på det igen, og det har vi bare ikke lyst til. Nej. Men når vi så får gjort det, så bliver det transformeret, og så bliver det, det var bare det. Altså, jeg kommer sådan til at tænke på den der Peter Plys film, hvor at de farer vild i 100 meter skoven, og at det bare er et mareridt. Altså alt er så uhyggeligt, fordi det bliver mørkt, og så når de kommer ud på den anden side, så kan de se alt det, der i virkeligheden var i den skov. Nå, det var jo ikke en heks. Det var jo bare et træ, der var lidt krumt, og det handler jo ikke om, at de ting, vi går med inden i os, som vi er bange for at kigge på, er noget, vi bare lige skal komme over. Det er ikke på den måde, men det er, når vi får kigget på det, og vi får rummet det, altså opdager vi, Gud, det er slet ikke så farligt, fordi jeg kan meget mere, end jeg tror. Jeg har meget mere. Ja, og det er måske slet ikke det, jeg troede, det var. Ja, lige præcis. Det er måske noget helt andet. Altså i Herkules-myten om skorpionen, det er jo også meget interessant, lige med det, du siger, ikke? Fordi der skal han ned og kæmpe mod en sumpslange. Og til allersidst, så finder han så ud af, at hvis han løfter sumpslangen op i lyset, så mister den sin kraft. Så det er lige det, ikke? Også alt hvad der er i mørket, det kan overtage en, ikke? Og det kan have en enorm kraft, fordi vi ikke ved, hvad det er. Klart. Så simpelthen bare det, at vi ikke ved det, det skaber som regel en instinktiv frygt, ikke? Ja. Men skorpionen, det er jo den, der gør det alligevel. Yes. Godt være, den er bange, men den gør det. Ikke? Så på den del af rejsen, det har jeg også lyst til at sige, ikke? Det har vi begge to erfaringer med. Altså det er virkelig, jeg vil tro, at det vil passe med det, man kalder sjælens mørke nat. Men jeg ved det ikke. Det kan også være, at det refererer til noget andet. Men det kunne godt referere til den her fase. Fordi det er virkelig en kaotisk fase. Og igen, tænk på skorpionen. Hvis man ved noget om skorpionen, så ved man, at det er et af de tegn, jo både at det er det tegn, der går allerdybest ned, men det er også et tegn, der virkelig kan gå ud i ekstremerne. Ja. Ikke? Så der er ikke nogen som skorpioner, der kan komme ud i alle mulige ekstreme følelsesudtryk og dramaer, og det ene og det andet. Og både til den gode side, men også til den dårlige side. Det kommer an på, hvor den kan jo forvandle en sms til noget helt fantastisk, eller til noget helt forfærdeligt, alt efter lige. Ja. Så det er også en fase, hvor følelserne virkelig går op og ned. Ikke? Altså der er godt nok mange følelser på spil, og også følelser, man ikke synes, man kendte, som man måske hidtil har haft undertrykt. Ja. Fordi det er i denne her fase, at vi renser hele følelseslegemet. Så alle de her gamle følelsesmæssige tilstande, der sidder fra opvæksten og eventuelt tidligere liv, men i hvert fald fra ens opvækst, alt det man på en eller anden måde har fået ind i det astrale legeme eller følelseslegemet, det ligger der, og det skal op i lyset nu. Ja. Fordi vi skal finde ud af, hvad for noget af det giver overhovedet mening, og hvordan holder det mig tilbage, og hvordan blokerer det for, at min sjæls lys faktisk kan strømme igennem. Så den jeg virkelig er. Ikke? Så det er en hardcore fase at gå igennem, det vil jeg nok sige. Det er jeg meget enig med dig i. Ja, ikke? det er netop det der med at opleve, hvordan at en ting er, at der kommer mange følelser, men også der kommer mange nuancer, og det føles som om, at det er en helt ny verden, der åbner sig. Og nu for mit vedkommende, for eksempel for at tage den til den lidt mere fysisk, eller sådan mit liv, så opdagede vi her for nylig, hvor det egentlig var, jeg trådte ind ad porten, for første gang i hvert fald, for jeg tror også lidt, jeg har haft svært ved at committe mig, og så har jeg så fået flere af de ture der på en eller anden måde, eller måske er det også bare det, der er med den første fase, at man også nogle gange kommer op i lyset, og så dykker ned igen, og kommer op i lyset og dykker ned igen. Men jeg havde jo ligesom levet et langt liv, hvor jeg havde undertrykt
en masse følelser, sådan for at kunne virke i det fysiske liv, fordi det var jo det vigtigste. Det var det vigtigste, at kunne gå på arbejde, det var det vigtigste, at kunne manifestere noget ude fra mig selv, og det havde jeg lært, og det gør jeg ved at handle, selvom at jeg havde været i den søgende fase længe, og mediteret, og trak tarotkort, og rejst ud i verden på Qigong rejser, og yoga-rejser, og Tony Robbins, og Louise Hay. Altså jeg var enormt interesseret og søgte en masse, hvad der var tydeligt, der var noget, der var negligeret inde i mig, som skulle have en plads. Men samtidig så skulle jeg jo virke i den her verden. Og min metode for at gøre det var at ryge en masse weed. Og når jeg siger en masse, så mener jeg en masse. Altså det var daglig basis for at kunne styre min sensitivitet, og når jeg kigger i bagspejlet, var det jo det var slet ikke så bevidst, jeg gjorde det, men når jeg kigger tilbage, kan jeg jo se den forandring, der er sket, fra hvordan jeg virker i verden nu, til hvordan jeg virkede i verden der. Og der var der et tidspunkt, hvor at jeg ligesom en lang stund kort blev konfronteret med, at det er altså der, det problem, der ligger. Det er derfor, du ikke er glad. Det er derfor, du nu bliver ved med at blive syg og få skader, og det ene og det andet. Det eneste, du ikke har ændret på i dit liv, det er det her livsområde. Det vil sige, det er der, hvor du ryger og forsvinder hen i en anden verden, for at kunne være med dig selv. Og da jeg så tog den beslutning om at stoppe fra den ene dag til den anden, gik i et 12-trinsfællesskab, og var også nødt til at sige farvel til nogle relationer, som jeg havde meget, meget tæt, fordi at jeg vidste bare, at vi kan ikke være venner nu, når du fortsætter, jeg stopper osv. Så det var meget vægteagtigt i forhold til meget nære relationer, som jeg simpelthen var nødt til at slippe der, og store radikale skift i forhold til både arbejde og der, hvor jeg boede og sådan noget, fordi jeg var nødt til simpelthen at komme væk fra alt det, der havde med misbrug eller overforbrug og så videre at gøre. Og det, der så ligesom også er med det er, at når det er også noget, som man siger i 12-trinsfællesskabet, at det gode ved at blive clean, det er, at du får dine følelser tilbage. Det dårlige ved at blive clean, det er, at du får dine følelser tilbage. Og det, der skete, det var jo simpelthen, altså en ting var, at jeg begyndte at drømme om natten igen. Og det var ikke bare lidt. Det var søvnparalyser, og jeg troede, jeg var blevet besat, og jeg sov nærmest ikke ordentligt i 3 måneder, og jeg svedte, og jeg havde det forfærdeligt rent fysisk. Men jeg kom også nogle gange op og svæve på en lyserød sky, fordi jeg pludselig opdagede alle mulige nuancer og følelser. Jeg kunne græde. Jeg tror ikke, jeg havde grædt, bare sådan forløsende i en 5-8 år på det der tidspunkt, fordi jeg har røget så mange år. Altså det var så vildt, og det var så overvældende, og det var så voldsomt, at jeg også flyttede til Indonesien jo, fordi jeg var sådan, nu må jeg jo starte forfra, jeg må sige alt op, fordi at verden ser fuldstændig anderledes ud nu. Så jeg havde ligesom et ekstra lag, tror jeg, fordi at det også vitterligt var noget, der blev lettet på en anden måde, også rent fysisk, og med en afhængighed og så videre. Men også for at rende rundt på Bali, og hvor jeg flyttede ned, og havde det af helvedes til midt i paradis, og havde det fuldstændig vidunderligt i paradis, og kunne slet ikke ekstremt, forstå. Det var fuldstændig, præcis det der med at ryge op og ned af det, og have meget svært ved de her kontraster, der mødtes. For normalt var det jo ganske enkelt, nu sidder jeg i en sofa, ryger en joint, spiser noget chokolade, ergo, det er rart. Det var slet ikke sådan, det fungerede der. Men jeg kunne sagtens sidde i en sofa og spise chokolade, og have det rigtig dårligt. Altså, det var helt underligt. Så det var i hvert fald første gang, at jeg virkelig sådan blev konfronteret med skorpionens fase, tænker jeg. Og at jeg var nødt til at tage et valg og committe mig, og jeg har jo ikke røget siden, og det er nu, det er 5,5 år siden, ikke? Jo. Så det er jo også noget, en rejse har været på, og det var langt, føler jeg, den her udrensningsfase. Jeg tror, der måske stadig er noget, men det er minimalt, det jeg oplever i forhold til de der følelsesudsving, som jo også kunne komme med ingenting. Det er det. Og det er jo det, der er forskellen, fordi selvfølgelig møder vi kriser i vores liv, og vi vil komme hen i de her følelsesudsving, og opleve, at der skal ryddes op, og skorpionen kommer ind og hjælper os med at få transformeret osv. Men der var det bare vildt og voldsomt i lang tid. Det tog lang tid. Klart. Ja. Jeg tror faktisk, ligesom dig, er der rigtig mange, når de for alvor stopper med et misbrug. Altså det er faktisk på et andet plan, det at de går ind af porten. Ja. Det tror jeg virkelig mange oplever, og så kommer de nemlig i kontakt. Så er det bare måske endnu mere understreget, fordi man så også har undertrykt følelserne virkelig effektivt med et misbrug. Ikke? Jamen jeg oplever også, at mange omkring mig, og både klienter og venner og veninder og så videre, at
vi har sådan et kollektiv, og det kan godt være, det er bare dem, der er tæt på mig, men det her med, at ikke har lyst til at dulme længere, ikke har lyst til at drikke så meget, ikke har lyst til at, vi har lige så meget lyst til at feste måske, men det skal være med nogle bestemte mennesker, og vi har lyst til at spise sundere også, og der er ligesom ikke så meget lyst til at ryge cigaretter længere. Altså det er som om, at der bliver også et behov for at arbejde med det, vi mærker. Ja. Og at det, tænker jeg også, er en indikator på, hvor vi er henne i udvikling. Er der noget, vi får lyst til at være med det, vi er, og ture det. Ja. Ja, fordi det bliver man jo også bedre og bedre til på vejen. Selvom det kan være sindssygt svært, at man virkelig kan ryge ned i nogle huller, så er det jo faktisk det, vi lærer. Ja. Det er jo virkelig en læringsproces i at blive bedre og bedre til at rumme det, der er. Og når vi kan rumme det, der er helt inde i mørket, altså det, vi måske har allermindst lyst til at overhovedet konfrontere os med, men når vi kan det, så er der ikke rigtig nogen, altså så er der ikke helt rigtig noget, der kan gøre os så bange mere, vel? Det er jo det, og derfor så har vi heller ikke det samme behov for at tage ud en lørdag aften og bare glemme alting og drikke os fulde, fordi at, det er bare den, og hvilket jeg jo sådan her, go ahead, vi er mennesker, vi har brug for pause en gang imellem, men det er som om behovet for det bliver et helt andet, og bliver meget mindre, og det bliver en anden relation til det her med at stemningsændre og så videre, fordi der er mange stemninger i forvejen for de første. Ja, det er det, og vi bliver jo mere og mere sensitive. Lige præcis. Så det er det. Men også fordi, at de følelser, der nu engang så er, dem kan vi rumme, som du siger, ikke? Præcis. Så det er ikke lige så farligt at være ked af det. Det er ikke lige så farligt at være irriteret, eller være i tvivl, eller sådan, fordi vi kender det, og det skal nok gå. Ja, og der har vi Venus også, ikke? Tænker jeg, det at være, altså både rumme det, men at være med det, der er. Vi vil faktisk gerne være med det, der er, men det kan vi jo også først, når vi ligesom har, på en måde kan man sige, man mister fodfæstet, ikke? Og det synes jeg også hænger meget sammen med skorpionen. Den vil gerne kontrollere alt til en start. Men det den skal, det er i virkeligheden at give op, at overgive sig til alt det, der ligger derinde i ursuppen, ikke? Som man virkelig ikke har lyst til at mærke. Nej. At overgive sig til det. Og der ser man jo også skorpionen sejre ved at knæle. Ikke? Og jeg elsker det esoteriske motto. Ja. Jeg sejrer, når jeg knæler. Det er jo det esoteriske motto. Det er, kriger er jeg, og sejrene fremstår jeg. Men så er det Plutos motto. Det er Herkulesmyten. Det er der, det kommer fra, ja. Fordi der er et eller andet, det er ændret fuldstændig min verden med den sætning der. Fordi for mig handler det bogstaveligt talt om at gå på knæ og bede. Ja, det kunne det virker, også gøre. Da jeg hørte den der sætning, var sådan, og det er så rigtigt for mig. Jeg oplevede det så sent som i sidste uge, hvor jeg har haft en lang periode, hvor jeg har haft svært ved at komme ud af gamle mønstre. Det føles som om mit bibliotek, det ligesom lukker, og nu kender du mig, så jeg har den her kæmpe store konjunktion i mit horoskop, hvor Pluto går op til i et aspekt. Og det betyder ligesom, at der er den her netop evne til at undertrykke og nedlukke, men også til virkelig at åbne op for det hele. Og en gang imellem, så bliver der bare lukket ned, og det føles så svært at være i. Og min første instinkter, det er at begynde at kæmpe. Kæmpe for at bryde de her døre åbne, kæmpe for at komme ind til inspiration og motivation, og kom nu, hvorfor har jeg ikke lyst til at stå op om morgenen, hvorfor er jeg ikke inspireret, når jeg underviser længere, alt det, der virkede før, virker ikke længere, og jeg kan ikke begynde at lære det, fordi jeg kan det i forvejen, der er bare lige lukket nu, så det virker også sådan virkelig svært, og hvad skal jeg stille mig op med det, og så går jeg på knæ og beder lidt for sent, kunne godt have gjort det lidt tidligere i processen, det er stadig ved at arbejde med. Det kommer stille og roligt, ja. Og det, undskyld mit sprog, det fucking virker. Ja. Det er så vildt, at det er den der accept af, nu er der lukket, og først når accepten kommer, så kommer der en ny åbning. Ja. Det er der er et eller andet sådan noget afslutning, og jeg tror også, det er den der Pluto i stenbukken, som går tilbage og sørger for, at vi rydder op, ikke? Kollektivt. Men ja. Jeg tænker også på, ikke, hvis man skulle lave sådan en bibels reference, ikke? Ja, så, gør det. Ja, det ved du, jeg elsker. Ja, også mig. Så det gør jeg. det. Så er det også meget sådan, så jeg ser det den indre vej, sådan korsfæstelsen. Altså den der magtesløshed, når Jesus hænger på korset og siger, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Ikke? Det er jo virkelig sådan en total magtesløshed. Jeg overgiver mig til den her skæbne og den her smerte.
jeg tager smerten på mig, eller som man siger, at han tog synderne på sig, ikke? Men han tager smerten på sig, men han er fuldstændig magtesløs. Det er jo igen også det omvendte af skorpionen, der gerne vil have magten, der gerne vil kontrollere. Men det at gå ind i magtesløsheden, og jeg ved også, det er det første trin i AA, ikke? Jo, det at er... erkende at jeg er magtesløs. Ja. Ikke? Og det er der, hvor det sker. Det er det. Og det er der, hvor du mister fodfæstet fuldstændig. Men du er nødt til at miste fodfæstet, for at finde ud af, at du kan flyve. Ikke? Præcis, og vide, at du bliver grebet. Du bliver grebet. Og det kan føles fuldstændig sindssygt at bruge så meget tid på at kæmpe, når jeg jo ved, at det hjælper det her. Men igen, det er en erfaringsrejse, det er jo det hele handler om. Du kan ikke gøre det, fordi du lytter til den her podcast. Nå, okay, så er det i orden, check. det kan du ikke, vel? Og selv hvis du har læst alle mulige andre steder og hørt andre podcasts og så videre, det kan du ikke. Du er nødt til at erfare det, og det vil sige, at vi er nødt til at gøre det flere og flere gange. Vi er nødt til at støde hovedet mod mur, lukke i de samme steder, som vi nu engang lukker i, og som vi kan se i horoskopet ved Pluto, ikke? Og så at åbne op igen, gå ned på knæ, bede, eller hvordan du nu går på knæ, hvordan du åbner dig i sårbarhed, ikke? Jo. Og så opdage og få en erfaret oplevelse i kroppen af, hvad det er, der sker. Ja. Det er det. Det er det. Og det er det, den fase handler om, og derfor er der, som jeg ser det, også enormt meget læring og enormt meget erfaring. Og uden at skulle gå ind i noget meget teknisk astrologisk, men så ved du, jeg arbejder med på overbygning, de her forskellige kors. Og ja, jeg vil ikke sige så meget om det, jeg vil bare sige, at der er en underliggende læring, som handler om Saturn. Ja. Fordi det er det bevægelige kors. Og det vil sige, det gav mig så meget, da jeg opdagede det, fordi det er en læringsfase, det er en fase, hvor du får erfaring. Yes. Og det er også en fase, hvor du hele tiden må skele hen mod Saturn. Har jeg nu benene på jorden? Ja. Hvordan er det med min realitetssans? Er jeg røget ind i en eller anden sindssyg illusion? Fordi nu har jeg haft verdens mest fantastiske åndelige oplevelse. Alle skal vide, hvad jeg har opdaget. Ja. Og jeg tror, jeg har inkarneret et eller andet. Ja. Ikke? Altså de der ting, de sker bare på den fase. Det gjorde de også for mig. Jeg synes, det var fantastisk, at jeg havde en gammel inkarnation som månepræst inden, og det var måske lidt for fantastisk på en måde. Ikke? Det er da fint. Ja. Men skal bare ikke identificere mig med det. Nej, og du skal tage ansvar for dit liv, du nu er i. Præcis, hvad skal jeg bruge det til? Ja. Ikke? Og det er det, der sker på den første fase der. Så får vi jo nogle glimt, fordi vi arbejder med intuitionen. Derved får vi hele tiden flere og flere glimt. Man siger jo også, at energierne vender, så vi begynder at have en strøm af, altså indstrømning også fra ånden. Ikke så meget i den her fase af min oplevelse, men der er jo glimt. Og glimt er noget, man overhovedet ikke har set før måske. Ja. Ikke? Eller overhovedet har mærket før. Ja, præcis. Og det er jo også, kan man sige, man bare til at tænke på det her med, at når vi arbejder på den fase her også, at det her med intuitionen, og det her med at ture og begynde at lære at stole på den, kan også have noget at gøre med, eller det kan også være en af grundene til, at det kan være svært at skulle overgive sig til, når jeg skal bare gå på knæ og bede, så går alting godt, eller sådan, fordi at vi er jo stadig i gang med at vende os til, at det er nogle andre regler, der gælder, og den anden måde at være på, så vi er jo samtidig med, at vi lever i en verden, hvor at vi også er fysiske, og vi også skal tage os af alle mulige ting, og vi jo godt kan se, jamen, det er jo ikke alting, der bare sker af sig selv, bare fordi jeg lige bed for, at jeg ikke lugter, selvom jeg ikke går i bad. Altså, nej, der er også et fysisk liv, som bliver sindssygt vigtigt, apropos Saturn, at det skal vi virkelig tage os af, at tage ansvar for, at der styr på de ting der, samtidig med, at vi skal have tillid til, at vi ikke er alene, og at der er at vi skal leve på en anden måde, for ligesom at få tingene til at finde balance, og at det hjælper at meditere, det hjælper at bede, og at vi ikke kun skal handle, for at der sker noget, men vi godt må være med Venus. Så det er jo også en jeg ved ikke, om jeg vil kalde det, er også en identitetskrise, men det er også bare generelt en krise, hvor at der er nogle paradokser, der ligesom er på spil, og nogle kontraster, som vi skal lære at navigere i, og balancere og skabe harmoni i. Og det er jo også med, man siger, Neptun som intuitionen, og så Saturn som realiteterne, at det er lidt af den her balance, vi skal have skabt, at vi er nødt til hele tiden at have fat i Saturn, for ellers så bliver det... Ellers stikker det af. Så det stikker af. Ja. Altså.
Der er rigeligt med illusioner, man kan falde ind i på den der område, ikke? Og det kaldes også den sociale fase, Okay. og faktisk også mystikerfasen. Og den sociale fase, det handler også om, at det er en fase, hvor vi også renser ud i følelserne ved at hjælpe andre. Så det er det her med, det er jo også Neptun, ikke? Ja. At tjene. Og Jupiter også, der gerne vil give det hele, ikke? Så det her med at tjene andre, det vil også sige, det er tit en fase, hvor man, det kan være, man har været sådan en hele livet, ikke? Sådan har vi været, men i den fase, der er det rigtig tit, at man får mange klienter, hvis man nu arbejder med sådan noget. Og det kan også bare være, at det er mange mennesker, der kommer til en og spørger en til råds, eller veninder, man hjælper. Eller mange, der oplever at gå igennem noget, man lige har gået igennem. For eksempel, altså det der med sådan, nå, hvor sjovt, nu møder jeg alt muligt, der har også haft den her slags svære forhold, som jeg lige er begyndt at afvikle, så nu kan jeg faktisk allerede begynde at give det videre, selvom jeg stadig er i gang. Ja. Ja, og så fordi på den måde, som jeg ser det, så er der en læring i, igen, udvikling af intuition, men så er der også en læring i alt det her med følelserne, ikke? At de gamle følelsestilstande kan tage over. Hvad kan tage over med Neptun? Jamen sådan noget med, at man tror, man er frelser, når man skal redde alle, fordi man har set lyset, for eksempel, ikke? Eller Jupiter, der tror, den er guruen, ikke? Det som jeg tror, Claus han kalder det omsorgstyranni, ikke? Jo. Så det der med at ville pludselig fikse alle andre, og det kan jo i virkeligheden komme fra et ego-sted, ikke? Ja, et skjult ego-sted, som jo også handler om det her med, som jeg tror mange genkender, hvis man opdager noget nyt og spændende, uanset om det er inden for indre arbejde, eller bare en god restaurant, eller sådan noget, men alle skal derhen. Det er det. Alle skal prøve det, alle skal stoppe med at ryge weed, alle skal, altså sådan, det er meget typisk det, der sker først, at man ligesom, apropos det ekstreme, går helt op i den ene ende, i forhold til sådan, nu ved jeg det, og her har du et alkoholproblem, så skal du gå til AA. Nej, ikke nødvendigvis. Det er eller du helt finder egen rejse. Ja, lige præcis, at du finder måske en eller anden lærer, eller sådan noget, og synes, at det er den eneste vej, ikke? Jo. Altså det er der kan komme de der ekstreme energier ind, hvor vi hele tiden skal prøve at holde benene på jorden, ikke? Og forstå, det er en læring, og det er derfor i den fase, der oplever vi også, at vi møder enormt mange mennesker. Jeg ved ikke, hvordan du husker det, men det husker jeg også, at jeg var godt nok sammen med mange mennesker i forhold til nu. Hvor det ville jeg slet ikke kunne være sammen med så mange mennesker hele tiden, og være blandet ind i alle mulige menneskers liv, og i fællesskaber, og havde mange klienter. Og som jeg ser det nu, det var virkelig en læring i forhold til det, ikke? Kan jeg tage ansvar for mine egne tendenser til, blandt andet, nu er jeg jo gammel medafhængig, ikke? Så at blive redder på nogen, ikke? Og ville fikse dem, fordi i virkeligheden får jeg en identitetsløft ud af det, eller bare en tydeliggørelse af min egen identitet, ikke? Eller nu har jeg fået en eller anden fantastisk forståelse, og den vil jeg gerne dele ud af, men vil jeg det fra et rent sted, eller vil jeg det igen, fordi så får jeg noget beundring, noget anerkendelse, ikke? Så der har vi der har vi nogle af de der temaer, der foregår, som virkelig er en læring, man skal igennem, og man er nødt til at falde. Altså, jeg tænker også med Saturn, der bliver eksperten til sidst, eller autoriteten, og eksperten er den, der har lavet alle fejlene, ikke? Er det, og det er så menneskeligt, og det er en del, og vi kan ikke rigtig springe det over. Nej. Så det er også det, når vi kigger, altså jeg kan tydeligt se sådan, med andre, jeg møder i mit liv, både ældre og yngre og så videre, at se, når de er i det der stadie, hvor at de har fundet sandheden, eller hvor det sådan, se hvordan at det bliver blødgjort stille og roligt, og det bliver integreret, og det pludselig bliver sekundært, og det er jo også det, som jeg oplevede med, at først så var min identitet at ryge, og så blev min identitet, at jeg ikke røg, og så blev det min identitet, at jeg engang røg, og nu er det ikke en identitet længere. Det er det. Altså nu er det bare en del af min historie, men det er ikke noget, jeg identificerer mig med. Og til at starte med, det var det eneste, som jeg snakkede om, som jeg kunne være i, også fordi det var så vigtigt, men det var også den måde at leve på, man skulle være clean på alle planer, og 12 trin, og bede og meditere hver dag, og gøre alle de der ting. Og så til at se, hvordan Gud, det sådan emmer ud, og så er der noget andet, jeg også havde fat i, som også begyndte at emme ud, men essensen er stadig med. Til gengæld så blander jeg mig ikke i, hvad andre gør.
Nej. at det gjorde jeg før. Ja, fordi der nok var noget ego bagved, ikke? Masser. En masse, man kunne få ud Ja af det da. så. Det, som man ikke kunne få ud af det. Se, hvor indsigtsfuld jeg er. Præcis, altså, du ikke? ved, det Ja. var der. Ej. Og det er jo det, der sker, ikke? Det er, at vi afvikler mere og mere det der ego, så derfor, Ja. jo længere vi går på vejen, jo mindre personligt bliver det. Hvor i denne her fase, Klart. der er det stadig meget personligt. Helt Og vi vildt. roder rundt i vores egen navle, og det skal vi faktisk også. Ja. Vi skal faktisk rode rundt der, for at kunne, for senere at kunne løfte os op. Ja. Og gå ud og blive lidt mere upersonlige. Ikke? Men det er faktisk ret vigtigt, fordi vi skal have vendt alle de der følelsestilstande, der ligger dernede, og vi skal lære af dem. Ikke? Lige præcis. Så det er, som det skal være, kan man sige. 100, og det der også er smukt ved det, det er, at gå på den indre vej for mig, handler også om at være et eksempel mere end noget som helst andet. Ja. Altså, der er ikke noget med at skulle lære nogen noget, eller noget. Det er bare noget med at gå den. That's pretty much it. Ja. Og derfor så er det jo fantastisk også at have netop gået den, og erfaret det, så vi kan se, når andre når dertil, jamen, hvis du har noget at spørge om, så kommer du bare, jeg kender det godt, Ja. og det er ligesom det skal være. Præcis. At det der med, at der er nogen, der har gået vejen før. For mig har du jo været en af dem, der har kunne kigge på mig og sige, genkender rigtig godt, hvor er det nederen for dig, men du skulle nok komme det skulle nok komme ja, svøm lidt mere. Vi ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Nej, vi ved ikke, hvor hårdt det bliver, men du er ikke kommet her for at have det nemt, but it's going to be okay. Ja. Og det er jo rigtigt. Altså, det er min oplevelse. Det er også meget fint. Man siger om, det læste jeg lige for nylig faktisk, om anden indvielse, som ligesom er den tærskel, som markerer så, at anden fase starter, som er lidt anderledes. Er det der, hvor Marke også står? Hvor Marke står, ikke? Så jeg talte lidt om den sidst. Ja. Men jeg mener, det i buddhismen, der kalder man den tærskel for den, der har krydset floden. Ja. Det er meget fint. Det er jo, fordi det er jo lige det, man har, ja. ikke? Altså, hvis man har kunnet svømme rundt i alle de sindssyge følelsestilstande, der har været bølger i floden, og der har været strøm, og der er alt muligt mærkeligt slam og fisk, og hvad ved jeg. Ja. Men man har hovedet oven vande, og man er kommet over på den anden side. Ja. Ikke? Det er ligesom det, der er. Så vi skal svømme rundt i alt det der. Det er jo, man kan sige, skorpionen, altså, som jo er vandtegn, ikke? Det er den rimelig dybe skovsø, måske i virkeligheden, man har svømmet henover. Ja, ikke? det kunne man også sige. Og man siger også, at i hvert fald er der nogen, der siger, at den fase kan tage simpelthen flere liv. Ja. Og det tror jeg gerne på, fordi den er godt nok hardcore. Ja. Det er virkelig noget andet, når man kommer over på den der bred. Det vil vi ikke gå så meget ind i dag, men det kan vi gøre i et andet afsnit, tænker jeg. Ja. Men den fase der, den er hardcore. Ja, det er den. Og det betyder jo ikke, at vi vågner op hvert liv midt på den del af den indre vej. Men det er lidt ligesom at spille et computerspil, hvor man ligesom har overstået den bane der, og så dør man. Og så skal man starte forfra, og så bliver det nemmere og nemmere hver gang. Ja. Og så sidst, så får man klaret den der boss. Klart. Og så kommer vi ind på næste. Så det er ikke fordi, at altså vi starter fra starten af i gåseøjne, men så har vi bare en masse erfaring med os, der gør, at det er nemmere at komme igennem de her faser. Så det kan være, hvis man når at komme igennem, og rammer af den indvielse, som vi taler om på et andet tidspunkt, som du siger, at det også har noget at gøre med, at vi har så øvet os før. Det er det. Og det er noget af det, vi også, som jeg kan mærke, at jeg skal huske i forhold til, når jeg kigger på folk og siger, hvorfor gør du ikke bare noget ved det? Ja, men det er nok, at de er ikke lige kommet igennem. Det, eller måske har de været igennem det rigtig meget, lige brug for et hvileliv. Præcis, der er så meget, ikke? Vi ikke ved om andre menneskers vej. 100%. Og udfordringer og alting. Og vi kan ikke vide det indre liv der. Det er også noget, det jeg oplever, når jeg sidder med klienter. Altså, det er så vildt at opdage, hvor stort et indre liv alle mennesker i virkeligheden har. Ja. Altså, det er jo virkelig kosmos indvendigt. Det er godt nok, ja. Det er meget, meget tankevækkende også. Ja. Og et vigtigt perspektiv, tror jeg, at have. Ja, det der med også at være ydmyg, ikke? Jo. At være ydmyg både over for ens eget indre liv og på vejen, men også at være ydmyg over for andre, ikke? Klart. Så man netop ikke ryger i den der, gå hen i den der tendens til at være bedrevidende, eller nu skal du bare se, fordi jeg har alle svar på alt. Klart. Det er der jo ikke nogen, der har. Nej. Men vi kan bidrage, og det er også det, der er, når man træder ind på vejen. Det er der også, hvor man siger, at energierne vender, som vi talte om, ikke? Så vi finder ud af lige pludselig, om det er sgu mig, der er den. Ja. God damn. Ja. Det siger man også, ikke? Det fede ved det er, at det er dig, der er den. Så du kan selv ligesom gøre det, der skal gøres ved problemerne.
Det dårlige ved det er, at det er dig, der er den. Ja, så det er dig, der har ansvaret, ikke? Nogle gange være et kæmpe orker det jeg kan det her? Jo. Ej. Ja. Og det er også, tror jeg, det der også sker med de der pauser, jeg ryger ind i, hvor biblioteket lukker. Jeg er sådan, jeg orker ikke. Nej. Og det er så dumt, for det er så forfærdeligt at være i de faser der. Det føles rigtig dumt. Men så orker jeg igen, og så åbner det sig, og så er der flyder energien ligesom igennem. Og på et tidspunkt vil det måske være sådan, at du ikke behøver at nå hele vejen derover, hvor systemet simpelthen lukker ned. Nej. Men hvor du får gjort et eller andet, som du så finder ud af undervejs, der kan gøre, at du kan forblive åben, men måske bare skifte blus. Eller... Men det er ret spændende, for det er netop det der med, for mig handler det meget om, hvilken mentalitet jeg har omkring ting. Og det er lidt det der skift mellem Saturn og Neptun i forhold til ansvar og offer. At nogle gange så kan jeg glemme, at det er mig, der er den. Ja. Nå, jamen jeg kunne faktisk vælge noget, hvor at, så kan jeg måske godt huske lidt sådan, om det er jo mig, der er den, men hvor er det uretfærdigt, at jeg skal gøre alting selv, ikke? Og så kommer den hen i den der umodne Neptuns ting, ikke? Hvor at det virker for stor en opgave, altså jeg kan ikke, og det er det bare ikke, men det er okay at hvile, og det er jo der, hvor accepten kommer ind. Ja. At acceptere, også at være ydmyg over for livet, at nogle gange er livet bare hårdt, ven. Ja. Fordi det er jo også det, vi skal huske, selvom vi går på den indre vej, så lever vi stadig det fysiske liv. Det gør vi. Og vi skal stadig tage os af alt det andet, som vi har skulle tage os af indtil videre. Yeah. Nu er der bare kommet et ekstra lag. Yeah. Og derfor så får man også lyst til at skrælle nogle af de fysiske lag af. For eksempel med, hvor mange mennesker man er sammen med, og hvor meget man fylder sin kalender ud med, fordi at der ligesom er noget andet, der også tager plads. Yeah. Og ligesom den fine sætning, du sagde på overbygningen i weekenden, som jeg har hæftet mig meget ved, som jo kommer et eller andet munkeagtigt sted fra, og som er blevet lidt redigeret her undervejs. Men hvordan er det, den er? Da jeg var almindelig, jeg tror det er sådan, da jeg var almindelig, stod jeg i kø i Netto. Da jeg blev oplyst, stod jeg i kø i Netto. Ja, præcis. That's it, ikke? Vi stod stadig i kø i Netto. Ja. Og vi kan ikke se på folk, nej, hvor de er hen på vejen. Vi kan ikke regne det ud, bare fordi, at jeg har nogle krystaller stående herhjemme, og røgelse og Palo Santos, og du ved, det betyder ikke, at jeg går den indre vej. Nej. Man kan sagtens have det at gå den indre vej, men der er også rigtig mange, jeg tror, der ikke ved, altså hvor de ikke er bevidste om det, men hvor de måske er meget længere på den, eller sådan, det er ikke, hvad for noget tøj vi har på, eller hvad vi arbejder med, eller... Nej, det er virkelig en indre kvalitet, ikke? Jo. Som jeg ser det, kommer også af nogle meget, nu kommer det ord til mig hele tiden i dag, men nogle meget hardcore valg i virkeligheden. Altså, at det handler om vi tager de valg, om vi går igennem de læringer, ikke? Jo. Og det er nogle meget kompromisløse valg nogle gange, hvor man er nødt til simpelthen at gå fra partneren, eller stoppe med det arbejde, man har haft i mange, mange år, eller skifte fuldstændig kurs i livet, eller sælge alle sine ting og flytte til Bali, eller hvad man i en periode, ikke? Det er ikke, fordi man behøver at gøre det hele livet, men det er der er nogle radikale livsændringer og livsvalg, man er nødt til at tage, for faktisk at kunne komme igennem, ikke? Jo. Og man kan jo gøre rigtig mange ting, uden at tage de valg. Oh yes. Altså, man kan virkelig gøre mange ting, og man kan læse mange bøger, og man kan gå på rigtig mange kurser, man kan gå i terapi i årevis, og blive healet og alt muligt. Hvis man ikke selv vælger at arbejde med, og virkelig gå derhen, hvor skoen trykker, og sige, nu konfronterer jeg det her, eller nu giver jeg slip på det her, fordi jeg ved, det er rigtigt, eller siger ja til det her, fordi jeg ved, det er rigtigt. Hvis man aldrig nogensinde kommer ud af vadestedet, og simpelthen får det gjort, ja, så går man ikke ind på vejen, vel? Det er så sandt, og jeg kan jo, som sagt, så for mit vedkommende, hold kæft, jeg læste mange bøger om alt sådan noget der, og jeg blev uddannet rækkehealer, level 2, tror jeg, mens jeg var skæv, altså du ved, sådan nogle helt vilde, nu ikke fordi jeg røg på uddannelsen, men det sidder lang tid i blodet og sådan noget, ikke? Men og blev set som en, der arbejdede rigtig meget med mig selv. Blev set som en, som kunne nogle ting med det, og var dygtig til tarot, og havde nørdet det lang tid, og stærk intuition, og alle de der ting.
Men jeg kom jo ikke nogen vejen. Der skete ikke det der skift. Det var det samme, der gentog sig. Det var de samme problemer, jeg kom ind i. Det var det samme, jeg landede tilbage i. Jeg kunne ikke komme ud over den der tærskel. Det er det. Indtil det var, at jeg tog det valg, det handlede om. Og det var jo en relation, jeg havde. Det var den længste relation, jeg nogensinde havde haft til noget. Og det var til weed, og det var min bedste ven, og det var det, der hjalp allerbedst. På alle ting. Ligegyldigt hvad det var. Men jeg havde gjort alt, hvad jeg kunne for at undgå at tage det valg. Altså everything. Og jeg havde jo snakket så meget. Og jeg havde netop også så gjort en masse vilde ting. For ikke at skulle tage det valg. For til sidst, der måtte overgive mig at være sådan her. Det er ligegyldigt, hvad jeg gør. Hvis ikke jeg ændrer den her del, så kommer jeg ikke videre. Og jeg kender venner, der har haft det med relationer. Det er ligegyldigt, hvad jeg gør. Hvis ikke jeg går for det her menneske, så kommer jeg aldrig videre. Eller det er ligegyldigt, hvad jeg gør. Hvis ikke jeg ændrer min kost, så bliver det aldrig anderledes. Og nej, altså, fordi så har du let efter nøglerne, og lige meget hvor mange steder du har let efter nøglerne i lyset, præcis. Så er du ikke gået ind i mørket, hvor det ligger. Det er jo det, der er så interessant i forhold til, nu snakker vi lidt om sidste episode, hvor Marke står i en horoskop, kan man se, hvilket område, som man har følt sig ensom i, og hvad man så skal stå alene med, og så videre. Og faktisk så også, hvor Eris står, i forhold til at finde ud af, hvad er det for et livsområde, som bliver markant i det der valg. Yeah. Og for mig så stod den i 12. hus, som er forbundet med fisken og Neptun, og som derfor også skal være forbundet med misbrug, parallelverdener, drømme, flygte lidt i en anden virkelighed og så videre. Så da vi opdagede det, var vi sådan, okay, så må det jo være der, at valget for første gang virkelig bliver taget. Ja. Ja. Og det er egentlig sjovt, når du siger det, fordi min stod jo faktisk også i 12. hus. Og så tænker jeg, jeg har ikke haft som sådan et misbrug, men jeg har været dybt medafhængig. Yeah. Og det der var den radikale krise, som jeg også bare kunne mærke, jeg kunne simpelthen ikke komme udenom til sidst. Jeg gjorde alt. Jeg gik i terapi, jeg gik på kurser, jeg arbejdede med mig selv, jeg rejste ud, jeg rejste andre steder hen, jeg gjorde alt muligt for at udvikle mig. Men til sidst var der ikke andet tilbage, end det spring, jeg var nødt til at tage, og det var at gå fra min eksmand, ikke? Som netop var totalt en gentagelse af forholdet til min far. Wow. Så det var den medafhængighed, som jeg virkelig var nødt til at se i øjnene. Det er der, du er nødt til at give slip simpelthen, eller overgive dig, ikke? Jo. Ellers kommer du ingen vegne. Det er rigtig fint. Jeg får bare lyst til at sige, fordi 12. hus kan jo også lidt have forbindelse med et fængsel. Ja. Og det var lidt... Det var som et fængsel. Et fængsel, det du var i. Og på bordet også det, du fortalte i forhold til at føle dig alene og ensom i dit eget hjem, og at du isoleret på den måde, fordi at der... Ja. Jeg tror, at jeg lavede et foredrag, der handler om nogle forskellige ting, men det hed et eller andet fra fængsel til frihed, eller noget lignende, så det passer meget godt. Wow. Men det var virkelig den fornemmelse, der var, Og kaos, det klarhed. Ja. Ja. Jeg også som om, jeg levede et helt andet liv udadtil, og så havde jeg det her ægteskab, som bare på ingen måde fungerede. Og som jeg sad fast i. Ja. Altså fuldstændig. Jeg sad simpelthen fuldstændig traumatiseret, navlet til bænken på en eller anden måde, ikke? Indtil jeg fik forløst de traumer, der gjorde, at jeg ikke kunne handle. Det er jo netop der. Ja. Det er jo det. Vi er klar, når vi er klar, og man kan ikke putte op på en tidsramme, eller hvad man siger, om, det kan man ikke. Om vi er lang tid om det, eller sådan, nej, vi er klar, når vi kan rumme det. Ja. Vi kan se det, når vi kan rumme det. Altså, jeg kunne se det i meget, meget, meget lang tid. Altså, jeg var simpelthen så bevidst om det, og jeg tror også, jeg sagde det til diverse terapeuter og mennesker omkring mig, og sådan, til sidst lå jeg også være med at sige det, fordi hvis man ikke gør noget ved det, så bliver det ret irriterende at tale om, ikke? Men det, der skete for mig helt reelt, det var, jeg kan huske det sidste år, der sagde jeg til ham 8 gange, eller sådan noget, tror jeg talte det til, at jeg ville gerne være fri for det her forhold. Jeg ville gerne stoppe det. Ja. Og det, som jeg husker, det er ikke sikkert, at han har sagt det hver gang, men jeg husker, at han ofte sagde noget med, at jeg havde ødelagt hans drømme, og sådan noget i den dur. Og det er jo totalt flashback. Så jeg var 18 år, står ude i gangen hos mine bedsteforældre. Det kan være, at jeg fortalte det før, men anyway. Jeg står ude i gangen hos min far, den lejlighed, jeg bor i.
Og jeg har jo gerne vil bo hos mine bedsteforældre i mange år, men det fik vi ikke lov til af kommunen, for de var for gamle. Og da jeg så er 18, så kan jeg jo flytte. Så jeg står ude i den her gang, og jeg råber ind til min far, der ligger inde i sengen i stuen, med sit vin eller et eller andet. Nu flytter jeg ud til mine bedsteforældre. Og han råber tilbage, hvis du flytter, så drikker jeg mig ihjel. Og jeg trækker bare vejret, ikke? Og synker alle følelserne, og så råber jeg tilbage. Okay, men det er bedre, der er en, der dør, end der er to, der dør. Og så går jeg. Og det kan man jo sige, hvor var det stærkt, ja. Men jeg levede med en skyldfølelse hele mit liv. Og når min eksmand så sagde til mig, at du har ødelagt alle mine drømme. Ja. Det var fuldstændig det, der skete. Og jeg var, det der seriøst skete, det var, at jeg kunne ikke, altså, jeg ved ikke, om jeg kan sige, at jeg ikke kunne røre mig, men følelsen var, at alle næringsstofferne røg ud af min krop. Jeg blev sådan fuldstændig, jeg kollapsede. Ja. Det er måske faktisk det bedste ord. Og det var så voldsomt, så jeg kunne ingenting. Så når det skete, så lagde jeg mig bare ned i sengen, og så var jeg sådan, bare roligt, det er ligegyldigt, vi kan bare være sammen igen. Fordi jeg kunne jo ikke noget fra det sted. Nej. Og det vil sige, at min oplevelse var, at hvis jeg går videre med det her, så kan jeg ingenting. Så er jeg nærmest død på noget. Ikke? Så voldsomt kan det være. Ikke? Og derfor er man nødt til virkelig at forstå, jamen, hvis der er nogle traumer involveret, nogle virkelig dybe traumer involveret, så kan man ikke. Det er ligegyldigt, hvor handlekraftig. Jeg er et meget handlekraftigt menneske. Du kan ikke gøre noget, hvis du er taget af traumer. Det er du simpelthen nødt til langsomt at arbejde igennem. Ikke? Ja. Hold da op, tak for at dele. Det er jo meget... Altså det, som vi snakkede kort om, det der med, hvordan at månen skjuler Uranus. På den måde forstået, at månen, der står også for vores mønstre og barndom og for tidligere liv og dybe følelsestilstande, som vi er nødt til at afvikle. For vi kan ikke udvikle dem. Vi kan ikke bare sige, nå, men så kan vi bare lære det her. Nej, vi er faktisk nødt til at afvikle det. Ja. Og det samtidig også hænger fast med en tryghed og en komfortzone, og at det derfor også kan være svært for mange at gå ud af det, fordi vi kender det, og det er rart, og derfor også vi kan falde tilbage til det. Men at når det er, at vi får gjort det arbejde, og får renset de her mønstre, traumer, følelsestilstanden, så bliver vi frie. Ja. For det er Uranus med frihed. Ja. Og at det kan være så vildt et skift at opleve, at den lettelse, der kan ske efter for eksempel at tage sådan et forfærdeligt svært valg, og at så kan det godt være, at der er en skyld, der følger med, og at der er meget tungt stadig at bære på derfra, men det er der, den nye begyndelse starter. Og det er jo det, som kan være så svært ved den der overgivelse og accept at være sådan, det er sindssygt svært at acceptere, at tingene er, som de er, hvis det er rigtig svært. Men det er først, når vi gør det, at der er noget nyt, der kan begynde at blomstre. Præcis. At der er noget, der bliver afsluttet, og derfor der er noget nyt. Ellers så vil vi fortsætte i det der resten af vores liv. Og du lavede ligesom et første skift med far. Og så endnu et. Og det er jo ikke, kan man sige, første gang. Altså det er jo ikke, fordi det næste forhold, så var det, du oplevede med din eksmand der. Der har jo været nuancer af det, men det var ligesom en kulmination af, at den blev det så tydeligt, at det er her, det næste valg ligger. Der var i hvert fald også helt sikkert en følelse af, hvis jeg kan gå det her igennem, så kan jeg gå alt igennem. Ja. Den følelse havde jeg faktisk. Og det du siger er også rigtig interessant, ikke? Fordi jeg kan koble det til noget helt konkret. Ja. Så efterfølgende, så skulle jeg jo så se min eksmand nogle gange, fordi han skulle hen og hente nogle ting og sådan noget. Og jeg kan simpelthen huske, jeg tror det må være første gang, jeg ser ham, hvor han skal hente et eller andet i lejligheden. Og han sætter sig ned, og jeg kigger på ham, og jeg tænker, shit, nu sker der den der stivnen. Altså, i virkeligheden, det jeg kaldte det var, at jeg var forbandet. Det er helt vildt at tænke på, ikke? Og det lyder sådan lidt. Men det var som en forbandelse, fordi det var, og det er jo et traume, ikke? Men det var som en forbandelse, fordi jeg simpelthen ikke blev mig selv. Der var noget, der overtog mig. Men hvis han sagde de magiske ord, så røg jeg ind i en helt bestemt energitilstand, ikke?
hvor jeg ikke havde fat i mig selv. Ja. Og han sætter sig der, og jeg er jo allerede enormt nervøs for at skulle se ham, fordi jeg tænker, shit, nu kollapser jeg igen, ikke? Men jeg kan jo dog godt mærke, der er sket noget, men man kan aldrig vide det, før man sidder foran det her menneske. Og han siger endda til mig, at han stadig vil være sammen med mig. Og han siger nogle af de her forskellige magiske ord omkring, at hans drømme er ødelagt og alt muligt. Og jeg kan bare mærke, at jeg er fri. Wow. Det er den vildeste følelse. Jeg kigger på ham, og så siger jeg, det bliver aldrig nogensinde os igen. Men jeg ønsker dig det bedste. Hold op. Og jeg er simpelthen fri, Emilie. Det er, jamen jeg tænker, at du vil måske kunne forstå det i forhold til det samme som misbrug. Det er også lidt som en forbandelse, ikke? Af min fornemmelse. Fordi det her er jo også et misbrug. Det er også medafhængighed, og så traumer indover. Det er simpelthen, det var helt utroligt. Jeg var fri, og det vil sige, det var mig, der kiggede på ham og talte ud fra min sandhed. Ja. Ja, at det ikke er noget andet, der styrer, men at vi bliver indre styret, og at vi på en eller anden måde får genoprettet tilliden til os selv, og vi godt kan holde, og vi ikke har brug for, at andre anerkender, og vi ikke har brug for, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige af ord, men... Nej, men vi har jo et helt andet fundament. Det er det der med, når vi overhovedet finder det anker, og ankeret inde i os selv, også, i vores sjæl, i den indre stemme. At vi faktisk skal stå alene. Ja, så er det, vi begynder at kunne stå meget bedre alene, og vi har et meget mere bæredygtigt fundament. Ja. Og det var også det, jeg kunne mærke, som du selv sagde, jamen, der var masser, der var hårdt. Det tog mig lang tid at få healet mig selv efter alt det her, og der var masser af svære ting efterfølgende. Men aldrig har jeg haft et stærkere fundament, og det kunne jeg simpelthen mærke. Jeg kunne mærke, at jeg står det rigtige sted nu. Ja. Ja, jeg falder lidt til den ene side og lidt til den anden side, der sker nogle ting, men jeg står det rigtige sted. Jeg genkender simpelthen så meget det, du beskriver der, fra også en relation, jeg har haft, som du kender til, som også var meget bundet af forskellige former for afhængighed og dyb kærlighed og masser af giftigt, alt muligt, og en god blanding af det hele, og som også var en stor kulmination, som jeg faktisk først troede var min port til den indre vej. Og som måske også har været, jeg har jo svært ved helt at forstå det lineære, og det tror jeg også er noget af det, som vi som mennesker, at det er den måde, vi kan begribe ting på, men at det også er cirkulært og i processer og sådan, så det sagtens kan være sket på samme tid, men ikke alligevel og så videre, fordi der er mange ting, der virkelig også passer til et valg der. Men hvor det virkelig også var at føle som, at den relation til alle de traumer, jeg nogensinde havde været igennem, og alle de problematikker og temaer og så videre, både med relationer med far, relationer med kærester, relationer med mig selv og med misbrug og så videre, det ligesom kulminerede der. Alle sår var åbne, let's go. Og at det også ligesom var, at da jeg brød ud af det, eller det i virkeligheden bare det hele faldt fra hinanden og blev åbenbaret, og det ligesom, der var ikke, det føltes jo ikke som om man tager et valg. Altså det der er så syret, det er, at der er ikke andet at gøre end det her. Gud, var du sej, du stoppede med at ryge. Ja, det føles ikke sådan. Altså det føles som om, der ikke var andet at gøre. Der er kun den vej at gå. Eller sådan. Og her, der havde jeg også den her fornemmelse af, at få sådan nogle klarsyn af, Gud, det er bare, jeg skal bare stå i mit eget lys. Hvis jeg bare står her, så er jeg meget mere værdifuld for mig selv og andre mennesker, hvis jeg kan rumme mig selv og være i mig selv. Og det, når vi sidder og snakker om det, så er vi sådan, ja, selvfølgelig da. Men det er en vild ting at mærke, som du siger, den frihed, der ligger i det, og den bekræftelse, den energetiske bekræftelse, der kommer at være sådan her, ja, det har du ret i, hvor ellers har det været meget tvivlsomt, er det jeg skal, er det ikke, og hvem er jeg, kan jeg tillade mig at fokusere på mig selv, er det egoistisk, og du ved, der har været alle mulige forskellige ting, hvad kunne jeg have gjort anderledes, skulle jeg have gjort noget bedre, og det her, det gælder jo alle former for livstemaer og områder og så videre, og her, hvor det bare var så tydeligt, Gud, jeg følte mig sådan, fik et åndehul, hvor jeg bare kunne se,
det er det handler om, det er det, du skulle lære det her, det er derfor, og det er det valget, der skal give dig, og så videre. At jeg så bagefter blev virkelig deprimeret, og jeg skulle op igen, det var så noget andet, men at den der oplevelse af at føle mig fri, til at være mig selv, og at det var okay, det genkender jeg bare rigtig fint, og nu tænker jeg også med hvor jeg har min Pluto stående i forhold til den form for krise og transformation, som er mit 7. hus på min descendant, så det har bare med relationer at gøre, det skal være dybt og svært, men ja, jeg har min stående sammen med Saturn far, ikke? Ja. Så det var det. Hvad dejligt. Ja, men jeg kommer til at tænke på, lige det du siger, det giver så meget mening også i forhold til, hvis vi tager den første indvielse, buddhistisk, der kalder man det, den der trådt ind i strømmen. Så det er også det her med, og det er også ret vigtigt at sige, det kan være, at det er et virkelig udfordrende fase, ikke også? Ja. Men du får altså også, du får et flow med dig, de her energier begynder at spille, ikke? Og ja, der er en masse ting, der er svære, der er en masse ting, du skal lære, men der er et andet flow, fordi du er trådt ind i strømmen nu. Ja. Så der er noget, der hjælper dig energetisk, og det er lige meget, hvem du er, det kan du simpelthen mærke. Det er ganske enkelt, du mærker det. Du mærker, du står det rigtige sted. Ja. Du mærker, der er noget medvind, også selvom der samtidig er udfordringer og læring, en masse læringer. Men der er stadig en anden strøm og en dyb fornemmelse af netop, jamen jeg er på vej der, hvor jeg skal hen. Ikke? Jeg er der, hvor jeg skal være. Og det er faktisk en fornemmelse, som jeg kan selv huske, at stå udenfor og føle, at jeg ikke rigtig helt er der. Den der fornemmelse af at være ved siden af sig selv, det er virkelig ubehageligt. Ja, fuldstændig. Ja. Og derved er man jo også, så er det jo klart, at man bliver meget, meget søgende, hvis man simpelthen hele tiden har den indre fornemmelse af, at man ikke er i alignment. Man er simpelthen ikke centreret i sig selv. Præcis. I sjælen, i hjertet. Det er så interessant, du siger det, fordi det er også noget af det, som... Altså, vi har jo altid masser af hjælp. Det uanset om man går på en indre vej, eller stadig er i den ydre vej, en søgende fase, eller hvor vi er i vores bevidsthedsrejse, så har vi altid en masse hjælp. Det er bare som om, at der kommer en skarpere kontakt med det der. Netop. Og det er jo fordi, der kommer en skarpere kontakt med os selv. Altså det hænger ligesom sammen, tænker jeg, at det på en eller anden måde virker logisk også, at jo mere vi er i forbundet, jo mere kan vi forbinde os. Og det er jo det, som også, altså nu nævnte du tidligere i forhold til hvad der sker at det også er der, hvor den sociale fase, man får flere klienter, og ligesom får hul igennem og så videre. En ting var den historie med da jeg stoppede med at ryge, weed og alle de der ting, så flyttede jeg til et andet land, mødte en masse mennesker, og samtidig så begyndte jeg også at lave podcast, og så kom jeg ind i 12-trinsfællesskabet, hvor man jo altså nærmest bytter alle sine venner ud med nye mennesker, fordi man skal etablere et nyt liv på nogle nye fundamenter osv. Men da det med den relation der skete, hvor jeg virkelig, altså der var det en anden form for følelsesnedtur. Det er det mørkeste mørke, jeg nogensinde har været i, hvor ingenting gav mening længere, og alt kunne være lige meget, og intet virkede og sådan. Da jeg kom ud af den, så væltede det jo med klienter. Ja, interessant. Altså det var jo så vildt, at det var som om, at og jeg stadig var på den fase der, men så kom de der, og det føltes sådan helt underligt, at selvfølgelig var jeg ikke i det dybeste mørke der. Jeg var på vej op, men jeg var stadig så åben og skulle undersøge en masse ting, og så blev der bare sendt en masse mennesker til mig. Yeah. Og det var jo, det var ret vildt, og når du siger det sådan, gud ja, det var jo faktisk det, der skete. Det er jo også, det er jo også fordi ens klienter er jo med til at hele, ikke? Rigtigt. De spejler så meget mange gange der, hvor man selv sidder. Altså nogle af de vildeste, især parterapeutiske forløb, jeg har haft, som virkelig, virkelig har hjulpet de her par. Og jeg var en gang med til et bryllup også, for nogen, der blev gift, og jeg var med deres tale og alt muligt. Der var jeg selv i det værste. Ja. Altså ingen vidste, eller jo, mine veninder og sådan noget, men de havde jo ingen no clue about it, vel? Jeg var selv i det værste parforhold der med min eksmand, og virkelig sad fast i det. Og så det er også noget med, nogle gange, så kommer klienterne og spejler en, ikke? Jo. Så siger jeg, jamen altså, du får det lige op i fjæset. Ja.
Ja, samtidig med det også, tror jeg, handler om den der hjælp, vi snakker om, den her indstrømning, og de ekstremer. Vi både kan gå derhen og være det her, og så kan vi lægge os hjem og dø derhjemme, og så kan vi komme ud og være noget for andre, og det er hele den der balance, der bliver skabt, som vi også lærer på den fase. Lærer, hvordan vi kan være noget for andre, og være noget for os selv. Lærer noget med at få afviklet gamle traumer og mønstre, og gå ind i de her forskellige følelser, men også, at de gerne må være der, og at det ene ikke udelukker det andet, og så videre. Og også noget, som jeg har badet rigtig meget for i de her faser, det er for mirakler, og det føler jeg bare, jeg oplevede. Og mirakler for mig kan være altså helt små ting, som at Gud, jeg vågner op i dag, og faktisk overgår at lave morgenmad. Det føles som et mirakel, ikke? Ja. Så det, men altså... Man kalder også den her fase for nu lige at sige en afsluttende kommentar, for disciple på prøve. Ja. Så man er på en måde en lærling i det indre landskab. Ja, en lærling af sjælen, eller ånden, eller hvad vi skal kalde det. Ja. Og det der med, at man er på prøve, jamen det er også meget forbundet til Saturn, ikke? At der er nogle konsekvenser også, og der er nogle ting, vi skal lære. Ja. Og det er virkelig en læringsfase. Og det er svært til en start. Det er svært til en start, ja. Det er det. Den store lærermester. Ja. Men jeg kom til at tænke på, at du sagde noget før. Vi kan have sådan en tendens til at sige, nej, men der findes ikke nogen Gud, eller noget univers, der står bag mig. Hvor er det henne, ikke? Jeg kan jo ikke se det. Nej, men hvor er du? Hvis du render rundt med skyklapper på, totalt i din egen forkrampede vilje omkring, at det er dig, der skal kontrollere alting, at du er totalt lukket, du omgiver dig med støj hele tiden. Hvordan skal Gud eller ånden eller universet så kunne finde dig? Hvordan skal det kunne komme igennem? Rigtigt. Det er jo det. Ja. Det er os, der skal stille os ud. Og vi er nødt til at give lov. Vi er nødt til at give lov. Nødt til at give tilladelse. Ja. Og det er jo igen, det kommer. Det kræver en overgivelse. Det gør det virkelig. Det er også sådan, jeg ser den indre vej. Det er slip på slip på slip på slip på slip. Ikke? Virkelig. Det er det. Og så kommer der plads til det andet. Ja. Det er måske en meget fin måde lige at runde af på. Det blev jo en ret fantastisk rejse, synes jeg, det her afsnit. Og det har været en del mere personligt, og en del mere en udveksling også mellem du og jeg. Men noget, som jeg synes, som vi begge to synes er enormt vigtigt i forhold til os, at få al den her snak lidt mere ned på jorden. Ja, klart. Og få givet nogle eksempler, og også at det er livet. Og det kan være svært at sætte ord på det egentlig. Men vi håber, at det giver mening, og at det også kan bruges, og måske er der noget genkendelse i. I hvert fald så er du, der lytter med, meget velkommen til at, som sagt, og som altid, skrive ind til os på vores Instagram. Hvis der er spørgsmål, hvis der er noget, I har lyst til at dele med os, det er så givende at høre fra jer. Det er nok bare det. Det er nok bare det. Har du noget, du vil tilføje til slut? Jeg er så enig. Ja. Jeg tror, vi har kommet godt rundt om det i dag. Det føler jeg også. Det synes jeg. Dejligt. Tak, Menuka. Tak.